Vi er gruppe 3, som består af Katja, Nadine, Cecilie og Julie. Vi har 16 sang, som går fra linje 69 til 100, og det der sker, det er, at det går rigtig dårligt for grækerne. Patroklos spørger Achilleus om lov til at gå i krig og beder om hans hjælp. Og derefter så har de den her samtale, som vi gerne vil analysere. Hele den trojanske by er gået i krig mod grækerne. De har ikke noget forbillede mere, i det Achilleus har valgt at trække tilbage fra krigen, på grund af at han stadig er ked af at have mistet sin ære, i det han har mistet Briseis. Han kæmper dog stadigvæk for overlevelse. Grækerne er nu i undertal, og de dør på stribe. Grækerne har lidt opgivet, at de ikke længere er stolte, og de er på vej mod undergang. Troerne er derimod i gang med et krigshyl, da de er ved at sejre over grækerne. Og det ser vi her. Heroppe har vi et brydadjektiv, som er manddrabsvolderen, og det ligger så op til Hektor og viser, hvor stor en kriger han er. Hernede, kast dig blot uforsagt ind i slaget, Patroklos, og afvend skibenes undergang, så de ikke skal lade de klare flammer æde dem op og betage os alle vor hjemmefærd. Det der menes med det er, at Patroklos han lige skal gå op og jage trojanerne væk, sådan at de kan gøre deres skib, så de ikke bliver ødelagt, fordi så kan de ikke komme hjem, i det de ligger nede ved kysten. Lyd mig i dette, det sidste jeg beder dig rette dig efter, så du kan holde min ære i hævd og vinde mig hæder over for alle danernes folk. Og da vil de snarest give mig den dejlige pige igen og en hoben af gaver. Det han mener med det er, at Patroklos skal gå ud og kæmpe, eller vise sig, men han skal ikke kæmpe, men gøre ham ære og hæder, så han kan få sin dejlige pige tilbage. Det er vigtigt lige at nævne, at det ikke er Achilleus selv, der går ud og kæmper, men at det er Patroklos, som låner Achilleus' rustning og går ud og viser sig. For ellers så vil myrmidonerne ikke gå ud og kæmpe. De vil kun kæmpe ud for Achilleus, i det er hans ekstra lille hær. Så har vi 2 citater. Det ene er, når du har jaget den væk fra flåden, vend om. Og det andet er, og lad der ikke af stolthed og fryd ved kampen forledet til at gå op imod Troja og nedslå fjender for flåden. Grunden til at Achilleus siger det her til Patroklos er, så han ikke bliver forblændet af Ate og vi går hybris, hvilket medfører nemesis, og i det her tilfælde er de død. Så har vi et brydadjektiv, evindeligt levende, som henviser til guderne. Og til sidst slutter det hele af med, at Achilleus siger til Patroklos, at når de andre krigere har været at kæmpe, så vil de 2 gå ind og vinde, tror jeg.